Lego-søskende! Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi er Lego-søskende. Og vi er nye på YouTube. Ja, og han er lidt lav. Jeg hedder Marley. Jeg hedder Louis Karate. Nej, han hedder bare Louis, og vi er dem bag Lego-søskende. Au, for helvede. Ja, og vi vil bare lige lave en lille præsentationsvideo. Vi kan rigtig godt lide Lego, hvis I ikke havde gættet det på vores navn. Og vi kommer også til at snakke lidt om Skylander, så kommer vi til at lave lidt forskelligt. No. Men ja, jeg sætter den lige på det normale igen. Det var faktisk kort alt for den her video. Der kommer en vlog i morgen, og så kommer der også en ting. Så kommer der også nogle flere videoer i dag, så ja. Ja, men ikke endnu. Prøv lige at se. Vi skal lige hurtigt fejre det. Yeah! Vi ses!